snakker. Jeg har sagt det før. Stikker næsen i ting, de ikke burde gøre. Det resulterer i et opkald halv 10 lørdag morgen, når man knap nok er vågen. LOC, du er et svin. Fuck dig. Du skal aldrig nogensinde prøve på at kontakte mig. Så kan du skride hjem til hendes zone. TV'et og naboen. Jeg fucking håber, at du går ned. Du ved jo udmærket godt, hvem fanden jeg har snakket med. Sidste weekend, dig, Rune og Jewel S. After party, hotelværelse med dem, bitch. Lad være at spille dum, som om du er blank. Jeg ved for fanden godt, det ikke er første gang. Du er ikke en skid, dit svin, og jeg er mere værd. Du kommer til at out dig over, hvad fanden du har mistet her. Lad mund løbe, som om du er det. Men bitches har fat det. Det kan en stadig ikke tage sig af. Vi prøver desperat at fuck de ting jeg på toppen af. Men pain og fear, fuck hvad I siger, kommer altid tilbage. Denne gang er det åbenbart mig der står for skud. Men tag det som en spiller eller lad dig slå.